Halløj og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen prøve en lille challenge, og noget Simon, jeg kommer ikke til at gå godt. Jeg blev inspireret lidt af Jesper. Jeg så, han lavede en video med det. Og så er der også en del af jer, der er skrevet i min kommentarfelt, og sådan, ligesom det her fødselsevent, det startede. Og det er simpelthen gave-only, loot-only challenge. Så det vil sige, at jeg må kun få våben fra gaverne. Og så må jeg selvfølgelig godt få healing og sådan noget fra det. Kister og utility. Men våbenet, det skaber jeg fra de der gaver. Så hvis jeg nu, altså, det der med det her, det er, at jeg nok skal lande et eller andet sted, hvor der ikke lander så mange mennesker, så jeg har mulighed for at finde en gave, og så tror jeg, jeg skal sådan satse lidt på, at det ikke bliver en revolver, eller en sniper. Jeg tror egentlig, det er bare lidt det. Problemet med challengen også, det er også, at jeg kommer ikke til at sætte mange våben. Fordi chancen for, at jeg finder så mange gaver, og det bliver forskellige våben alle sammen, som jeg alle sammen kan bruge, den er ikke stor. Så jeg tænker på en bus som den her. Sweaty, der lander nok nogen. Jeg skal have tid til at loot. Det er jeg nødt til. Jeg har lyst til at sige fortæller, at det er et lortested. Det er faktisk lidt dumt bus det her. Ej, prøv at retail. Der kan man også godt se lidt sådan. Det kan være, jeg kan spotte en gave fra luften af. Så der skal jeg lige sige tak for alle fødselsdagshilserne. Alle fødselsdagshilserne, jeg fik her den anden dag. Jeg har fødselsdag den 1. oktober. Der er mange, der skrev tillykke på videoen, fordi det var så min fødselsdagssang. Sagde Pim Søren Ufi. Så ja. Også tak til alle jer, der har skrevet det. Tillykke ned i kommentarfeltet. Det gør mig glad. Det gør det der. Fuck, der er folk med. Er en med? Åh nej. Ja. Med gaverne, det er jo, de er kun som floor loot. Så jeg får ikke rent ud og kiste ud, at jeg kan få healing og måske shockwaves til at komme væk, hvis nu bliver pushet. Ja. Yeah. Vi løber simpelthen til dirty. Det er ikke lige det optimale sted, men altså. Ja. Yeah. Der er for mange mennesker her i retail. Og det er ikke nemt uden et våben, det er det altså ikke. Så. Jeg har 6 nades, så jeg kan godt skade. Dem tænker jeg tættere med som utility. Og så de kan gøre damage. Den gave! Ja! Yeah. Åh, please spil. Jeg har spillet der så længe. Vær god ved mig. Det kunne være værre. Lad mig sige sådan. Det er stadig ikke lige det bedste våben at få. Der kommer en zone, mate. Der er flere. Og de fejler over den der. Fuck. Det var ikke engang en god spiller det her. Hoha, det kunne gå rigtig galt. Det var også, ja, det faktisk meget tæt på at gå rigtig galt. Ja. Men sådan er det, når man kun har en boost. Så må man jo lige nøjes. Noget siger mig, at jeg ikke finder flere gaver i det her game, fordi zonen er omkring Weeping, og folk skal lande i Weeping i den her uge for at få kister og sådan nogle ting, så der er mange her. Så jeg tror sgu, det er den her, vi er stok med. Vildt gødt. Altså, det kunne godt være lidt bedre. Det kunne det da. Er der en der? Det er sgu Carlos. Og han skal lidt den her vej. Se, det virker selvfølgelig lidt. Det virker! Altså, man kan. Er det utility? Det er det. Det tæller vi lige. Det er måske lidt snyd, men altså. Den tager vi med. Den her. Så har jeg et andet våben, som jeg kan være lidt træls med. Og så kan jeg sige, hvis jeg finder en gave mere, det gør nok ikke. Hvis, så må jeg smide den her. Eller gemme den eller andet, så der ikke er andre, der får den. Ja, sådan er det lidt. Det er min eneste chance. Hvorfor? Oh, helvede. Hej. Se. Ja. Yeah. Igen. Ja, jeg bruger det. Ja, så må I folk synes, det, sige det lidt snyd. Det er okay. Det må jeg godt synes. Ja. Det er sådan en lille livlin.
Okay. Jeg fandt den sidste... Vi venter bare lige 17 sekunder, så den her reloader. Var det en lille smule snyd at bruge den her? Ja, det måske... Altså... Jeg er sådan lidt splittet, fordi... Altså... Jeg er, så god er jeg jo heller ikke til det her spil. Så at jeg kan få en lille livlinje at bruge den der og hjælpe mig lidt. Specielt når jeg ikke har en shotgun. Hvis jeg kan, hvis jeg har en shotgun, altså at få det fra en gave eller sådan noget, så havde jeg nok sagt, okay, så bruger jeg den ikke. Men fordi jeg kun havde en burst. Så jeg tror, det sådan kommer lidt an på situationen. Hvis jeg kan blive stok med en eller anden lortevåben igen, så går jeg og tager den med, hvis jeg ser den og får fat i den. Det kræver jo så, at jeg nakker personen, der har den. Hvis jeg har en shotgun, så har jeg en chance. Fordi den, altså, så der vil jeg nok ikke tage den. Så har jeg taget den med og gemt den, så der ikke er andre, der bruger den mod mig. Det synes jeg, det er fair nok. Men vi skal også lige... Ja, altså det er jo... Er det ikke første game faktisk? Det er jo ikke dumt, altså. Så kan man så begynde at tweak reglerne lidt sådan efterhånden. Men ja, det er jo ikke, en dum start, det er det ikke. Det der joiner. Altså mate, hvis du ikke skal have gaver, så der er to med... Hvad fanden? Så uanset hvor jeg vil at lande, selv en lortested, så er der stadig folk med mig, eller hvad? Er det en gave? Er det en gave? Ja da! Åh, please, bare giv mig et eller andet. Jeg bare kan bruge en lille smule. Det prøver ikke at være vanvittigt godt. Hej. Jeg skal lige have et våben. Det hallo. Yo bitch. Det var ikke det, jeg ville. Den kan da bruges. Nå, der. Jeg har ikke flere mats. Der er nogle andre sniper, som man også. Han har 5 HP! Okay, hvorfor lander der også 3 mand i Steamy? Hvad, altså hvad, dommer? Er det en lama? Det er fandme... Det er en lama, det er min lama. Hvor er der ellers en LMG? Så er der fandme også en big chest. Skal vi lige se, hvad jeg ville have fået her? Oh my god! Ja, det er jo fedt. Så er der mig her uden våben. Det er lækkert. Der er der. Hvor langt skal jeg her løbe? Jeg er nødt til at bruge riften her. Oh my god. Hvorfor kan jeg bare finde en gave? Der er en, der har fået en gave. Nej. Jeg må ikke lige efterlade et våben her, I vel? Han har fået en shotgun. Ej, det ville jeg gerne have haft. Hvad folk er. Dang it! Yeah! Giv mig noget godt! Ja, det er fint. Jeg tager det med. Åh, det var da også dejligt. Det var, altså, man kan sige, der er 4 mennesker tilbage nu, så det er også lidt på tide, at jeg fandt en. Kan vi lige skulle have de her armorbokser til. Så kan jeg pludselig være med. Så det er jo nice. Problemet er, når jeg skal reloade den her, så er jeg fucked. Men altså indtil da, så er jeg bare... Så er jeg klar. Det er nogle problemer, jeg skal reloade. Ja. Det er særligt noget, det der. Jeg har misset med den. Jeg vil ikke sige, det er fortjent. Overhovedet ikke, men altså... Et kill win, woo! Så må jeg have fået en gave noget før. Det er jo spillet, der hader mig der. Altså, det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Oh my god. Dumt, ja. Er den gave? Nej, det er løgn, så lander han derovre. Okay, fuck it. Det er min gave, det der. Der er en lige derinde.
combat. Så skal jeg lige ramme noget. Det. Det var ikke kønt. Jeg har et våben. Jeg kan være med. Er det et godt våben? Nej. Det vil være rigtig synd at sige. Fucking hell. Very nice. Apen Combat, det er bedste våben, vi spiller. Det har jeg altid sagt. Det er fantastisk. Det bliver ikke med meget bedre end det. Åh, den. Au, ups, det så jeg ikke. Det var det, jeg så. Det var en rookie mistake. Jeg er fuld sten. Se, det er også lidt træls, det der. Den vil jeg da også gerne op. Der er også en gave. Men jeg er så brugt. Så man tænker på et eller andet i Coral Castle, så er det også bare den bedste zone nogensinde. Det er slet ikke meget, jeg skal ud og løbe. Så det skal vi ikke lige. Nå, hun døde den ene. Så kan man sikkert godt være. Så må du bestemme dig, hvad du vil have med. Ah, sorry. Han ligger en big pump. Jamen, jeg ved ikke, hvad du tænker. Mit inventory, det er jo fucked. Men altså, det kan ikke gøre for det. Den gør sådan en her. Du må bare give den. Oj, det var lidt bedre. Den gør bare lidt mere ondt, den der. Badab, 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 badab. Au. Hallo. Au, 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 au. Lidt her. Jeg vil gerne skyde lidt igen, men... Årh, 5-8! Kæft en sniper. Han sniper mig kraftigt med luften. Se, det synes jeg da ikke, det er særlig fedt. Ja, så skal han følge bare ind. Lad nu være. Fuck. Okay, mash! Oh my god, der blev det også bare flægt. Altså, hvad fanden? Okay. Altså, man er selvfølgelig meget langsom med den der bouncer. Okay, combat, det er ikke lige det optimale våben at have. Altså... Sådan overall, hvis man ikke har andet, så er det jo fint nok. Men altså, jeg tør ikke gå i hovedet på folk med en shotgun med den. Det er det der problemet. Åh, oh, det fortjente det gengæld. Ej, okay, det gør mig glad, det der. Altså, kæft en idiot. Oh my god. Ja, det var fedt. Vi skal lige have et godt game mere, tænker jeg, og så holder jeg. Og et godt game, det er, hvis jeg kommer i top 10, så er det udmærket. Og jeg selvfølgelig har et våben. Hvis jeg bare løber rundt med en pickaxe, så er det ikke et godt game. Jeg skal have et våben. Du gør det ikke. Tak. Det er, jeg kan stadig ikke huske, hvordan melodien er. Jeg har aldrig rigtig hørt den så meget, fordi den er muted. Den lama. Well, den lander vi på så. Vi kører sgu en tur, gør vi. Der er også nogen på zipline, det skal de have lov til. Du kan godt lade være. Jamen, jeg har ikke noget våben. Jeg vil rigtig gerne fight med dig. Det er ikke det, men jeg har bare ikke lige våbnet til det. Okay, fedt. Åh, oh, fuck. What? Og den revolver, der fungerer sund. Hvorfor er der ikke nogen gaver? Oh my god. Altså, man kan sige, det mindste har jeg ikke fået en sniper endnu. Altså, det har ikke været decideret dårlige ting, jeg har fået. Jeg har fået to LMG'er. Den ene lød så formel sammen. Så var en combat og en burst. Altså, det kunne sagtens have været. Altså, hvis du har sagt, så har fået sniper i hvert fald. 50% af gangene. Hvis der er en big pump i den her også. Dog ikke. En gul LMG. Det er heller ikke dumt, men altså... En big chest mere.
Med en lille SMG. Det er mindst ikke big pumps, fordi så bliver, det er så godt nok, så bliver jeg ikke sådan helt irriteret over det. Men det er stadig voldsomt, synes jeg. Hallo. Hallo. Skud til for din anden mate der, det er fint. Og der er lige den første til at søge en kiste i den game her. Det synes jeg lige er imponerende. No time for this, sorry mate. I am out looking for presents. You must understand, my friend. No, we don't do this. Det var sent dernede. Hvorfor er der ikke nogen gaver? Altså... Der har været en herinde. Det synes jeg er træls. Og han har fået en gave! Ja, selvfølgelig har han det. Oh my god. Fucking bitch. Du mener ikke, du ikke skulle have været her. Der er også en gave her. Jamen altså... Hvorfor er det, jeg ikke har fået dem? Hey. Okay. Vil de lægge en gave her, vel? Nej. Også var lidt mærkeligt, hvis det gjorde. Ja. Big pump. Jamen, jeg har ikke noget våben med. Det er fint. Jeg synes, det er anden game i træk, jeg ikke har noget våben. Jeg synes ikke, det er så... Det er ikke så fedt. Det er det altså ikke. Så går vi på en anden plads, Mads. Så jeg bare sidder og giver mig en busk, for jeg ikke kan skyde igen. Det er jo ikke... Det er jo ikke lige det game, jeg ledte efter. Det var det altså ikke. I er big chest, de er så glade for SMG'er lige nu. Den gave! Ja da! Endelig! Det er okay. Det kunne sagtens have været værre. Problemet er bare, at der ikke er så mange skud med. Jeg er i hvert fald top 10. Jeg har et våben, så det betyder det sidste game det her, men... Det ser ikke godt ud, fordi... 300 mats... Og folk er sniper, og det er oppe på et bjerg, og jeg har en SMG. Kunne se bedre ud. Jeg tvivler på, at den bliver brugbar den her, men altså... Vi tager den der med. En derovre, en der. En deroppe. Og en der, tror jeg. Og så den sidste, han er nok dernede. Jeg tror måske, det kunne være den gave. I gotta get it! Nej. Jo, ikke lige se mig. Godt, du ser mig ikke. Det er skide godt. En gave. Lad være. Don't. Min gave. Min gave. Ja, min gave. Det må jeg kunne forstå. Ej, det er løgn. En combat. Vi hedder den der. Jeg er lige bange for, at jeg fucker op. Lort, den er ude i zonen, du kan se. Hold vær. Jamen, du har en big pump, det er fint. Det har jeg ikke. Så er alle ham bedre penge mig i det her. Der er ikke mere, hvorfor han er i? Hvorfor han har ikke? Kan du da have en brugfange med? Lad nu være. Jeg har lortet loot. Hvorfor han får alt det på første vej? Som problemet er alt på first try, det er sgu da pisse hammerende irriterende. Hvor er ham den anden end? Hvorfor kan han ikke gå for ham? Oh my god, han tjener ham her. Han følger mig bare. Han er bare en voldgod penge ham her. Åh, voldgodt loot også. Hvor ham den anden han? Hvorfor ham han går kun efter mig? Jeg ved ikke, hvor ham den anden han er han.
Jeg er 40 meter tilbage. Det er fortjent, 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 det er fortjent. Ej, jeg kan mig længe ham der. Hvor er den anden så dog? Er der ikke match? Ja, det er ikke så fedt. Jeg kommer til at tage en sniper op, den må jeg ikke bruge. Han er ikke op over mig, vel? Næh. Så er jeg bare med fisk. Nej, mange fisk havde han, det kan man ikke se. Ej, han har 0 kills. Så han bare siddet med ham. Altså, han bare har jagtet mig, jeg ved ikke hvor længe. Oh my god. Ja, yeah, det er sgu frustrerende. Kæft mig i tarmen den. Ej, jeg er glad for, at jeg fik ham i det mindste. Det tager jeg som en lille sejr af for ham. Det gør jeg. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke lige får den sidste. Men jeg tror, han havde nogle flopper, som jeg havde. Det er derfor, jeg nødt til at skulle ned. Der er ikke nogen match. Og ja. Det var simpelthen det for den her lille video. Det gik udmærket at starte med. Gik lidt ned ad bak. Det blev problem med at finde de der dumme gaver. Men altså, sådan er det jo. Sådan er med en challenge. Det er typisk det, man skal bruge. Det er svært at finde. Det har jeg prøvet et par gange før. Så hvis ikke lige den her video, smid meget gerne et like. Abonner på kanalen. Det vil så gerne stå pris på. Ellers bare have en rigtig, rigtig god dag. Hej.